Altså din lille orm, lille orm, der er bare meget lille. Sig godmorgen til din blæk. Nej! Jeg kan ikke faktisk bestarte, at vi skulle den her sang. Så, nu skal jeg lige lave den her intro. Ej, larmer det ikke også lidt der? Hvorfor ligger der skod på Olivias trøje? Når ingen af os ryger. Nå, men hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det tirsdag den 23. juli 2024, og jeg befinder mig lige nu på den græske ø Zakynthos sammen med mine tre veninder. Katrina, Olivia og Helena. Vi ankom meget sent i forgårs, og så havde vi lige første dag i går. Og nu tænker jeg simpelthen, at jeg vil starte den her vlog. I dag har vi faktisk booket sådan en boat trip, fordi der skulle være så flot vand på den her ø, og virkelig nogle flotte spots, og man kan vist også spotte havskildpadder. Så det glæder vi os mega meget til. Vi var oppe på sådan en lokal en, og så har vi givet depositum, og så skal vi give resten i dag. Og det bliver 120 i alt for os alle sammen, det vil sige ca. 225 kroner per person, og så er det i 3 timer. Så det følte vi var sådan en helt færre pris, og det er et privatbåd, og vi får sådan en kaptajn, for vi gad ikke sejle den selv. Så vi skal bare hygge os i de der 3 timer, det skal vi her 12.30, så nu er klokken 9:15, og ja, vi skal bare spise noget morgenmad og hygge lidt indtil videre, så I kommer egentlig bare med på vores tur her, og vi kommer til at have det pisse sjovt. Hallo. Der var en, der havde skåret på Ollies kjole. Der var sådan en kæmpe skåd her. Kan du se, jeg har taget den væk? Ja. Ej, babe, den der bikini er så flot. Vi fandt den her i sådan en... Du fandt den i går. Ja, i en tourist shop. Ja, efter hvor mange butikker der var? 50, tror jeg. Ja, ude på vejen. Og det var det, altså det grimmeste badetøj, jeg i mit liv har set. Kæmpe mormorrøv. Ja. Men den er rigtig flot. Ja, wow. Og flot rødt faktisk. Ja, meget. Jeg har lige hoppet i bikinien. Den jeg har her, det er den der fra det der, der hedder Kulani Kinis. Sygt pænt. Har dem begge en størrelse small, de her. Og så har jeg lige smidt mig ind i solcreme, og det her, det synes min favorite all time. Den er fra Rituals. Det er den her. Ej, min negle, de matcher til i dag. Jeg har fået lavet negle hos Nuva Nails. Det er sådan nogle, de lidt sådan neon, lyserøde, orange, koral-agtige. Det passer jo. Jeg mangler bare lige på ryggen. Jeg lige få en til at hjælpe med. Nå, vi bor sådan et sted, der hedder Casa del Mar. Det ligger i La Ganas, som er meget sådan festby, skal man lige være opmærksom på. Men det er egentlig bare sådan nogle værelser. Det sjove er ved det her, der er ikke rigtig sådan en reception eller en restaurant eller noget. Ej, nu kommer der folk til lidt ægget at stå. Men vi bor i hvert fald også fire på det her værelse. Og det skal lige sige, det er så meget sejere ud på internettet end i virkeligheden. Men vi overlever. Det her er vores værelse. Nå, hvor kom jeg fra? Vi bor i hvert fald lige her. Og det her, tror jeg, er det, der er Casa del Mar. De har en lille poolbar, mega pricey, og så har de 8 liggestole ned til stranden, som vi troede var sådan af fri benyttelse, fordi vi bor her. Men det koster åbenbart penge at ligge der. Hvad har de tænkt, at vi skal gøre? Ej, ikke for at bruge dem. Det er meget hyggeligt, og det er lige ud til vandet. Lidt en vibe. Skal vi prøve morgenmad ind på den der tassos? Ja, ej, skal vi bare tage den så? Så tager vi lige hen til naboen. Ej, vandet. Jeg glæder mig sgu til. Det er de her, som koster penge. Men vi fik det til en good price. Måske lidt pretty privilege, I don't know. Så vi har lige sat os ved naboen. En tassos. Se lige vores udsigt. Godt morgen, ja. Så vi har bestilt lidt æg i form af omeletter, og du har bestilt en poached egg. Og så har vi lige bestilt lidt frugt til deling. Ej, hvor lækker det. Så har vi fået vores omeletter. Og de er kæmpe. Ja. Yeah. Mops. Katrine har fået sådan noget poached egg. Så Helena skal lige have dagens mål. Så lidt. Vi skal snart ud på den der båd. Vi går 15:45. Vi går om en halv time. Det er lige herhenne, vi skal hen og mødes med dem der. Vi har leget igen. Vi er eddermame med hot. Vi sidder lige her i solen, selvom det er 35 grader. Den bog, jeg har med til den her ferie, det er den her. Det er første bog i afdeling Q, Kvinden i buret, fordi jeg har set filmen, altså dem, der er kommet ud indtil videre, og jeg elsker dem. Så jeg tænkte, det kunne være meget spændende at læse bøgerne og svælge ud, hvad der sker, men jeg håber, den er god. Og så har vi været i supermarkedet og købt sådan noget vand og sodavand og snacks, til vi stod på den der bådetur. Du på den forår, ja. Nu skal vi ned til bådturen, hvor vi skal ud i 3 timer, og jeg har glædet mig sindssygt meget, så jeg skifter altså lige til GoPro. Vi ses!
Så nu er klokken blevet 6:15. Vi kom hjem fra bådtur. Det var mega fedt, som vi nok så. Vi skal ned og have noget aftensmad, og vi tænker egentlig bare at smutte hen mod stranden, og så gå langs stranden og finde en restaurant der. Så ja, lige hurtigt outfit. Meget cute. Jeg er blevet god sulten, så det er godt, vi får noget mad snart. Vi har sat os på naborestauranten, hvor vi faktisk også fik morgenmad i dag. For der kom en eller anden tjener og sagde, at vi ville få en surprise. A big surprise. Og så blev vi lidt nysgerrige. Det var nok bare et salgstrik. Og nu sidder vi her, og jeg tror faktisk, at de har virkelig godt mad. Så det er helt fint. Jeg har bestilt sådan en græsk ret. Jeg har bestilt det her. Det er sådan nogle græske meatballs med mashed potatoes. Og Helena har bestilt sådan helt sådan ordentligt. Olli har fået en bolo. Så har vi fået lidt brød med lækker tzatziki. Og Myrna har fået en tomatshow. Yeah. Med havrefras. Så har lige en bread her. Overvej det her tzatziki, det er sådan helt fluffy, altså mums. Det er sgu bare lækkert. Mm. Derhen, hvor man, der er solnedgang, så skulle det være mega pænt at spise aftensmad derhen i den by. Fordi vi overvejer at leje en bil i morgen, så vi kan køre rundt på forskellige steder. Fordi lige nu, der er vi i Lagana, så det er det her. Hvilket også er virkelig flot, men... Jeg tror også, der er rigtig mange andre flotte, flotte steder. Vi skal lige spørge, hvad vores surprise var, men det var en drink. Nu får vi en drink på huset. Fedt. Is that whisky sour? Thank you. Det er hans første drink. Vi har sat os ned på stranden nu. I den restaurant, vi spiser på. Så sådan at jeg har bestilt endnu en drink. Vi har bestilt en White Russian. Den er faktisk virkelig god. Og det her, det er sådan noget mælket skum. Men det er med sådan lidt sukker skummet. Mm, det smager virkelig godt. Det dufter af flødeskum. Og vi sidder og spiller Uno. Går det godt, Helena? Det går. Louise. Nu skal du lave hej sammen og velkommen til min video. I dag vil jeg fortælle, hvor mange måder jeg kan sige Helena på. Helena. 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 Der var flere i går. Yeah. Helena. Helena. Helene. Nej. Det her, det er faktisk en banger. Nu vil vi se en film og hygge lidt. Og så i morgen har vi planer om at leje en bil og køre lidt rundt på øen. Det bliver faktisk også virkelig fedt. Så jeg vil egentlig bare lige sige godnat for i dag, og vi ses i morgen. Godmorgen, guys. Så bliver det onsdag den 24. juli 2024, og klokken er over 10. Okay, klokken er 20 minutter i 11. Fuck. Vi sov til klokken 10 i dag. Vi plejede også at sætte sådan en vække ud til klokken 9, men vi sov lige en time over. Det må man jo også godt, når der er ferie. Ja, vi kan ikke lide ting, vi sagde. Katrine og jeg, vi så 365 dage på Netflix. Og jeg har bare set den 8 millioner gange. Så ej, det er virkelig varmt i dag igen. Sagen er den, det var meningen, eller sådan, vi havde snakket om, vi ville ud på en biltur i dag, men den har vi rykket. Så nu tager vi bare sådan en stille og rolig tagendag, og så tænker vi måske også, at vi skal ud i aften. Så jeg er hoppet i bikini, det her er min tredje bikini. Og vi har lige været nede ved solsengene, og jeg har prøvet at forhandle mig. Det her sted, hvor vi bor, der har de kun 8 solsenge, de er allerede reserveret. Så jeg tænkte, okay, kigger lige til venstre, kigger lige til højre. Til højre, det er ham, han er sådan venner med, men han er bare mega rude. Han er virkelig ikke service-minded. Så han sagde til mig, fordi da jeg spurgte, om vi kunne købe, fordi man skal købe solsenge her, så sagde han, at det ville koste 40, nej, han sagde, at det ville koste 60 euro for 4 liggestol, og det er det dyreste, jeg nogensinde har hørt. Plus, at vi skulle hele tiden give bills til the restaurant, og jeg synes bare, det er en underlig måde at sige det på. Så han sagde, at vi sådan at lige skulle lave 40 i bills, sådan så det blev 100 total og 100 euro, altså sådan hvad? Så det synes vi bare var alt for dyrt, og så var jeg sådan, ja okay, så går jeg bare direkte hen til hans konkurrent, som er dem på venstre side, og de er mega søde, det er også dem faktisk det der tassos, hvor vi har spist noget morgenmad, og vi spiste aftensmad og sådan noget der. Så spurgte jeg dem, og så kunne jeg så få 4 liggestole til 40 euro i alt, det vil sige, at vi bare skal give 10 euro hver, og der er ikke noget med, at vi helt sikkert skal give bills til på restaurant. Og ham der var lidt rude, så siger jeg sådan der, okay, can you make a good price for us? Og så siger han bare sådan der, no, I've been to Denmark and no good price there. I tried to get good prices and you guys were Og så gik han, og så tænkte jeg bare, okay, tro på det, fister. Man må da godt bruge lidt ved prisen, især når den er så høj. Så ja, vi skal egentlig bare derhen. Jeg har fået reserveret 4 liggestole hos Tassos. Og så står den egentlig bare på sol og bade og lækkerier. Så følg med på den her chill dag. Så er vi kommet ned til stranden, og I skal lige se, hvor lækkert der er. Så Olli ligger der og steger, og vi har så de her 4 herfra.
Vroom. Så det er mega lækkert. Det er ham derovre, der er sådan lidt rude, og det der, det er så til vores eget hotel. Og han er faktisk også selv lidt underlig. Men de her, de er meget søde. Og det er sådan deres konkurrenter, men altså fuck det. Helena er allerede helt ude at svømme. Hvad er hun? Hun er helt derude. Så Olli, 1-10, hvor meget nyder du det? 8, fordi det er røvvarmt. Okay. Så vi skal bare ligge her. Vi hygger. Det er hyggeligt at være sådan med veninder på tur. Og hvis nogen har levet under en sten, så er vi gymnasieveninder og kender hinanden fra gym. Klokken den er allerede 12, og vi ligger stadig her på stranden. De andre piger er lige gået ud for at bade, og jeg ligger egentlig bare her og soler mig. Det er virkelig hot i dag, fordi det blæser ikke særlig meget, så sådan, det er bare virkelig, virkelig varmt. Jeg tænker også, at vi skal have noget frokost på et tidspunkt. Det bliver nok bare heroppe, men de laver faktisk også rigtig godt mad. Det bliver lækkert. Klokken den er blevet 2:15, og vi har sat os op for at spise frokost. Og i dag føler jeg virkelig, at det bliver sådan en lækker ferie i dag. Frokost, så vi har stadig vores solseng, så soler vi lidt videre. Og så i aften, så skal vi sådan gøre os klar, lægge lidt makeup, gøre os flotte. Så skal vi spise sen aftensmad og sådan. Måske drikke nogle drinks. Vi lige bestilte et pita bread with tzatziki, og så har jeg også bestilt en mushroom risotto. De andre skal have tunsalat. Ej, den er bare så god. Ja, hende der crazy girl. Jeg så hende derovre. Hun stod og dansede alene. Ja. Jeg ved, hun bare er her alene. Ja. Der var sådan, ja, jeg ved ikke, hvor gammel hun er. Jeg tror, hun er i sådan slut-20'erne. Ja. Hun var bare sådan alene, og så var hun ude i vandet. Så kommer der en helt flok gutter hen til hende, og så... Jamen, det ved jeg ikke engang, om jeg kan sige på YouTube det her. Så sidder hun og gør ting og sager ved de her gutter, en efter en ude i vandet, og vi sad bare og tænkte, hvad foregår der? Og vi fik alle sammen lige en lille tur og et kys og så videre, og så blev der også spurgt, om de alle sammen skulle gå op på værelset efter. Vi var lidt i chok. Men altså, så friske typer, eller hvad? Og nu står hun op ved Casa del Mar, der hvor vi bor, vores bar, og sådan danser. Og man tænker bare, okay. Og jeg gik og talte med min far og filmede, og så kommer jeg ned i bar, så står hun og svinger hele baduljen. Nå far, ja, det er så her, vi bor. Så er der mamme. Og jeg har fået en svamperisotto. Klokken den er blevet cirka 4:30 nu, og nu er vi færdige nede ved stranden. Vi kunne sgu ikke mere. Katrine og Helena gik herop lidt før, men nu er vi lige holdt lige ud i noget tid mere. Men så da vi kom op, så vi, ej, det var så synd. Der er sådan en kat, der sådan render rundt her, og den har virkelig fået tæsk. Altså, den har blå øje og rifter over det hele og sådan noget. Det er virkelig synd for den. Og nu ligger den her. Altså, den sover lige nu, for jeg kan se, den trækker vejret, men det er bare virkelig synd, fordi den ligger bare, og man ved bare, den har det varmt. Så nu giver vi den lige lidt vand. Lidt vand. Jeg prøver at tage den lidt tættere på. Drik lidt vand. Nej, jeg tror ikke, den kan se ud af øjnene. Ej, hvor er det synd for den. Den har virkelig sår i helt. Altså, er den er dens øjne der overhovedet? Måske jeg får den præstationsangst. Vi har gjort dagens rogærne. Ja, det har vi sgu. Klokken er blevet 7:30, og vi har fået gjort os klar første aften sådan med makeup. Jeg har lige lavet sådan en sleek bun. Føler selv, den var ret god. Og så er jeg lige hoppet i et outfit. Det er faktisk fra Naked. Så tube top og noget af det fra Naked. Og så har jeg mine gule klipklapper på, fordi det er vitterligt det eneste, jeg har med. Så ja, come girls. Så, det her er mit outfit. Og den her er fra Monkey. Nederdelen er fra Naked. Og Havajanas. Og halskæde fra Naked også. Trøje fra H&M. Nederdel fra Sarah. Sko, kan jeg ikke huske. Taske fra Mango. Det er det. Og blåkød fra Helena. Og Louise. Og øreringen fra Sakintos. Yalis. We are filming. Say hello. Hello. That's our friend. That's our host. Our host. Best host. The best host. Casa del Mar. Casa del Mar. Sød fyr. Eller noget. Du har lidt sådan et ambivalent forhold med ham, ikke? Jo, men det bliver ikke, vi giver solseng. Første dag, vi kom, der fik vi solseng for 5 euro. Sådan ret billigt for en hel dag. Hvad var det, han sagde i dag? De var reserveret i dag. Men han er bare, det er ikke sådan, yes, yes, yes. Nej. Forstår du? Det er ikke den vibe, der er. Ej, hvor har varmt herude. Ja, for vi skal spise nu, ikke? Jo. Og hvad er status så? Så tager vi og får en drink. Så får vi en plan, så tager vi her hjemme og prier. Og så tager vi ud. Så tager vi på loft. Så follow along this night. Så fandt vi en restaurant, som vi gerne ville spise hos her i aften. Den ligger faktisk ret tæt på os. Den ligger sådan på stranden. Ej, prøv at se den der. Rutsjebanen. Ja, det var da jeg spurgte, vi skulle tage ud på. Der er virkelig mange af de der både, der er sejlet rundt. Det gad jeg faktisk godt. Et træk, ikke? Det gad jeg godt. Men du tør ikke. Der er to, der skal cykle. Lad det komme ind på en prøve. Men vi har bestilt noget lækkert mad. Det vil jeg selvfølgelig vise jer, når det kommer. Rykken twist. Efter en times ventetid. Ja, hvor lang tid har vi ventet? 55 minutter på vores mad. Ja, nu har vi så fået ikke. Den. Og ja, du har fået en børnepizza. Nej, den var på voksenmenuen. Så det her, det er min pizza for en tonight. Jeg skulle få sådan en fisk. Helena har fået en fisk igen. Jeg tror, det var derfor, den var forsinket. De skulle lige ud og fange det. Ja, der var sgu ikke så mange seaprings derude. Så venter vi bare på deres mad. Og så er der pasta til damerne. Jeg elsker pasta. Vi laver lige en skål på aftens første drink. Skål!
Den her fik vi gratis, fordi Helena brugte sig om. Det var lang tid på baden. Det skal man gøre. Det tog en time. Yes, we make vlogs. YouTube vlogs. So right now we are on vacation and then we make a vlog from the vacation. Yes. So what drink can you recommend? Så de her grækere, de kommer sgu til at love guld og grønne skove. Men de tror, vi glemmer, at de har lovet gratis drinks. Men det gør vi ikke. Så nu er vi tilbage på Tassos her. Og vi er blevet gode venner med alle grækerne her. De er sgu søde her. Vi elsker Tassos og alle grækerne. Selvom der var en 46-årig, der lige prøvede på mig og sagde, you are way too old for me. Det her er vores bartender. What do you do tomorrow? Just tanning at the beach. Do you like the same sunbed to keep for you? Yeah. Yeah. Do you like to make a reservation from tonight? Okay. Vi har sgu kontakter her i landet. Er det en bedre pris? Er det en bedre pris i morgen? Det dufter af sådan en... Det dufter af koldt sol. Kokos. What is your name? Harris. Harris. Yes, Harry. Where are you gonna go tonight? We don't know. I give you one of my card. Maybe you're gonna go to the craziest place. The craziest place ever. Yeah, for de sælger, og de sælger godt, og det er dårligt. Det er dårligt for os. Vi hopper i med begge ben. Crazy frog. Det bedste pre her i verden, det skal sammen med de her tøser. Kommer vi sgu ikke udenom, du? Så hvor er det lille lys? Ja, vi er nødt til at sætte lille lys med en Mac. Jeg finder tit disco live 5 hours på YouTube. Okay. Gør du det tit? Nej, okay, en gang jeg var i sit sommerhus. Jeg gør det fucking tit. Nej, prøv her, lifehack. Hvis du har et stort fjernsyn, jeg var i sit sommerhus, ikke fordi hun har et stort fjernsyn. Okay, lige meget. Men i hvert fald, vi satte det på fjernsynet, og så var der lidt lys, lidt disco-lys. Og sådan lidt party life. From now on, we speak in English, because we need to practice Olivia's English. Cut det her ud. Nu viser han hans tatoveringer. I have 16. Okay, I like the small. Ham der siger, jeg har 2, der siger, okay, jeg har 16. This place. Se, nu sælger han igen. He's a bartender, he always on. Det skal jeg høre, det her. Vi deler det. Tequila Sanse. Okay. Strawberry chip. Strawberry gin, det kunne også være fedt. What was that? Ice beer? Hvad fuck hedder det? Ice beer? Ice beer? Hun sagde, is it a ice beer? Den her ligner en filur. Jeg har godt nok brugt stiv filur mange gange. Det er sgu noget, der virker. Jeg laver lige taste test her. Skal vi lave taste test? Nej. Det gjorde jeg ikke. Undskyld, cut det ud. Det der er min. Det der er min. Okay, så det der er min. Jeg har spurgt til min. Det er en isbjørn, Olivia. Det mener jeg. Thank you, Harris. Thank you so much. Yeah, very nice. Yeah, very nice. Jeg har lige sat Thor Farlow på. Og der tager jeg et voksen beslutning og siger nej. Det er en voks, kan man vælge her, ikke? Okay, vi tager Uso-shot på Katrinas kanal. Så er der Uso-shot. Så sidder vi herude og er i gang med pre. Og vi er i gang med at lave, at jeg giver telefonen videre til TikTok. Så den håber jeg bliver sjov. Så er den blevet produceret. Skal okay, er vi klar til at se den? Så har vi sgu været på club. Da vi bookede den her rejse, der blev
vidste jeg slet ikke, at det var sådan noget party noget. Prøv lige at overveje, hvordan gaden bliver sådan fest om aftenen. Det er faktisk helt sygt. Altså, det er bare spækket med barer og clubs. Men den kunne noget, den der club. Og det var bare seriøst bangers på bangers, der blev spillet, så det var virkelig ja, nice. Tak. Det her, det lagde os også om by night. Dansker. Ja. Hallo, Pia. Der var lige en, der sagde dansker til mig, der gik forbi. Tror I, de er dansker? Det er skam. I bor i Danmark? Ja. Men hvor er I fra? Okay, Rumænien. Åh, Rumænien. Hvor er I Danmark? Kolding. Kolding? Jylland. Ja, ja, ja. København. Ja. Var han dansker? Ja, de var rumænere, men de havde boet i Danmark i 12 år. Nå. Så vi fik lige et shot. Lige et shot til at sove på. Ej. Der er jeg sgu gået lidt galt. Nej, klokken er 1:30. Det er faktisk. Ja, klokken er kun 1:30. Fair. I Danmark er den 12:30. Men vi troede lige, det var out and about, men så blev vi sgu trætte grundet. Grundet solstik. We are home, so see you again tomorrow. Så blev det torsdag den 25. juli, og vi ligger her på solsengene hos Tassos igen, og vi har lige bestilt lidt morgenmad, og i dag, der skal jeg have deres Nutella pancake, så det er fedt. Så endnu en dag med lækker vejr. Ej, hvor mums, det er dagens morgenmad. Det ser godt ud. Vi har været på stranden hele dagen. Ej, nogen har ikke. Jo, jeg har været her hele dagen. Klokken den er 16 nu, og nu har vi sat os for, at vi skal ud og sejle. Der er nemlig sådan nogle både her med sådan en vandrutsjebane. Ej, ikke en vandrutsjebane, med rutsjebane ovenpå. Så vi tænker lige, vi leger sådan en. Man kan være 4 personer på en, og det koster kun 20 euro. Det vil sige 5 euro hver, det er ingenting. Det skal vi lige ud i en time. Og jeg tager lige med på GoPro, så det kommer nu. Hvor fanden, der er jo liv, det er jo liv. Jeg styrer. Og I, hvad hedder det? Det er sgu da hårdt det her. Jeg styrer. Oi, oi, kaptajn. Okay, nu kan jeg godt se, at vi skal blive styrt ind i nogen der. Hej, Olli. Hvordan gør man med ens hoved? Jeg tog den ikke helt oppefra. Men jeg kan kun tage den herfra. Er den svømmer? Okay, tak på. Skal lige mig og gutterne ud på den båd der? Mig og Schaffle. Åh, kæft mand. Jeg kunne også lidt genoverveje, om de var 20 euro værd. Ja, status er sgu den samme som før. Vi cykler sgu lidt rundt ude på vejret. Der er ikke rigtig nogen plan. Vi skulle have det, som det ser ud. Klokken den er lidt i 20 nu, og vi er gået hen og fundet sådan et lækkert italiensk sted. Vi har lige fået mega meget mad til forret, du skal lige se. Altså, den her kom de bare med, så det tror vi er på hus, og vi har i hvert fald ikke bestilt det. Olli og Bøde, de bestilte en focaccia, altså som forret. Vi har lidt en pizza. Ja, så har de fået en pizza. Men godt med deres hul. Ja, og jeg bestilte et andet, jeg ikke lige vidste, hvad det var. Så har jeg fået den her, den smager faktisk sindssygt godt. Også ret stor forret. Ej. Oh. Så det er lidt crazy. Den her pastaret ser så god ud. Det er pasta alfredo med creamy sauce og så mushrooms og chicken. Hello guys. Klokken den er blevet 10 minutter over 22, og nu har vi sgu lagt os og lavet biograf. Må jeg lige vise dig noget? Ja. Det der, det lille mis, lille bitte bitte pote. Og det ser sådan der ud. Prøv lige at overveje tinget, der er lige over vores seng. Er det movie nu? Ja. Så jeg er movie night. Vi skal se A Weekend Away. Er det ikke det, den hedder? Thriller på Netflix. A Weekend Away, ja. Nu skal I bare se. Godmorgen. Så blev det simpelthen fredag. Det er fredag den... Hvad er det i dag, Olli? Fredag den 26. juli. Det er endnu en shine and bright day. Og her til morgen, der har Olli og jeg lige været nede og lege en bil. Så vi har lejet det her røde lyn. Den er da flot. Ja, så fik vi lejet bil. Og nu skal vi ud og køre. Vi skal ud og cruise på øen og finde flotte spots og flotte strande. Man kan nemlig ikke rigtig komme rundt uden en bil. Og ja, så vi har givet 65 euro for den her, altså per dag. Og vi har lejet den i 2 dage, så det vil sige per person. Vi er 4 personer for 2 dage. 245 kroner. Det er meget sejt. Og så får vi oplevet en masse. Vi har også fået sådan lidt anbefalinger hister her til sådan flotte strande og steder, man skal se. Og så i aften, der skal vi ind til Zakynthos Town. Lige nu er vi jo i byen Lagernas, så vi skal til Zakynthos. Og der skal vi nok, ja, bare hyggeligt og måske på en bar. Olli holder sig ædru hele tiden, så hun kan køre. Men det kan være, at vi andre lige skal have en drink. De andre piger, de sov lidt længere, men de er lige oppe i supermarkedet. Jeg har heller ikke fået morgenmad, så jeg ved ikke, om de køber noget med. Ellers skal vi bare lige gå derop. Det er jo lige herovre. Ja, Katrine skal jo købe jordbær til dig. Godt. She knows me. Det gør der, når jeg kan komme hjem. Læg håndklæder og gør klar. Ja. Ja.
vejviser her. Hvordan sker den her, baby? Vi kører. Vi er på vej til Banana Beach. Så har vi parkeret bilen, og vi er ankommet til Banana Beach, så nu skal vi se. Vi har hørt ret meget om det. I hvert fald fået det anbefalet ret meget, så jeg håber, at det er en flot strand. Vi har lagt os på Banana Beach, og vi har sådan valgt de billigste solsenge, man kunne få. Så det vil sige et sæt, altså med umbrella og så to senge. Det kostede 15 euro, fordi de andre var virkelig dyre. Det var sådan noget 40 euro. Så vi har valgt de her, men de fungerer sgu. Det er de der nede, der er sådan meget dyrere. Men det er faktisk en meget hyggelig strandvibe. Der er sådan lidt musik, og så er der restaurant og bar og sådan, ja. Så det er hyggeligt. Og Olli og jeg, vi har lige været ude og tage et dyp. Stranden her er lidt pænere, fordi der er det sådan helt klart vand. Jeg ved ikke, hvorfor det bliver ved med at være grumset. Det er sådan helt grumset, vores vand derhjemme. Det er sådan, ja, det er inde i en bugt. Men første dag, vi var der, der var det jo meget mere klart. Der var det der blå vand, når man lige kom ud. Men her er vandet i hvert fald helt klart, så det er meget pænt. Jeg elsker en god strand og sådan et godt vand. Det er bare lækkert. Altså, det er virkelig lækkert. Så nu vil jeg lægge mig på solsengen her ved siden af Olli. Så vil jeg læse videre i min bog. Jeg er faktisk, altså ikke halvvejs, men næsten. Jeg har læst 134 sider. Ja, jeg startede første soldag. Helena og jeg, vi har sat os op i den her restaurant, der er ved Banana Beach. Og vi har bestilt lidt frokost, og nu skal I se, hvor lækkert det er. Der er virkelig høj musik, så ja. Ja? Jeg har bestilt en burger. Jeg har fået en fish. Ej, det ser altså også godt. Den ser godt. En salmon filet. En salmon filet. Og så er der flot udsigt over Banana Beach. Og de der tjenere, de render rundt i sådan nogle heldragte, og de løber rundt. Altså, de springer. Altså, der er sådan en bakke her, så løber de ned her, og springer. Jeg får sådan et chok, fordi de er så hurtige. Så er klokken blevet 7:30. Det er lige nogle timer senere sidst i sommer. Det var da jeg var på stranden. Vi kørte hjem fra Banana Beach, så gjorde vi os lige alle sammen klar. Og nu skal vi så ind til Sakynthos Town. Vi har jo ikke været inde i sådan den ægte by før, så det glæder mig faktisk til. Så skal vi finde lidt food der og bare hygge. Så du må godt køre. Vi skal finde noget aftensmad, og så skal vi også kigge lidt i sådan butikker, fordi de græske små shops er sådan ret cute. Man kan finde nogle ret nice ting. Kan sådan have fundet sådan den flotteste ankelkæde og armbånd. Wow. Ej, så flot. Så nu kører vi på La Gana Street. Folk de går, og de er fucking ligeglade med biler. Så vi kører dem ned. Det her er party om aftenen, så vi er der om 17 minutter. Så har vi fundet en græsk restaurant her inde i byen på sådan et torv. Det er faktisk mega hyggeligt. Og nu skal I lige se, hvad vi har bestilt at spise. Vi har en græsk salat, og så har vi også noget tzatziki. Vi har også bestilt noget brød til, men jeg ved ikke lige, hvor det er henne. Jeg har bestilt en carbonara. Bill har bestilt fisk, lamb chops. Han er næsten og væk. Og en eller anden mærkelig så har vi kørt med det røde lyn og chaufføren hen til en eller anden sted. Det var sgu da tæt på. Jeg var ved at parkere på et gravsted, og så går jeg... Vi tjekker det. Og så går jeg i panik. Jeg holder allerede inde i den anden vejbane, så går jeg i panik. Begynder at Nej, det var sådan et mindested. Ja. Der var sådan et billede af en, og så sådan en lys, og man kunne ikke se, det lignede bare et parkeringsplads mellem alle alle bilerne. Hvorfor er der også lidt midt i det hele? Så mig går i panik, begynder at bakke. Er lige ved at bakke op i en, som bare sætter hornet i bund. Ja. Vi er safe. Jeg er en god chauffør i det hele taget. Så nu er vi ankommet til det der barrage. Det er Myrna, der har fundet det. Det er de to single ladies. Trine er status. Status er, at nu skal vi ind til en bar, hvor vi har hørt, der er rigtig mange danskere. Så vi kan snakke med nogle søde drenge. Og der kan Trine ikke så meget til. Yeah. Mm-hmm. AK, my build skal snakke med søde drenge. Håber vi. Please be there. Det kostede 150 kroner for indgang, og så får man også en drink. Så er det derinde. Okay, det her har bare levet til mine forventninger. Ellers skriger jeg. Ej, hvor er det flot. Okay, piger, jeg tror, det er 150 værd. Det er sgu sværere, end man tror. Drinker, drinker, drinks. Uno momento. OB. På en GT. Der hjælper man altså ikke en lille citron i sin vodka Red Bull. Nej, det gør man ikke. Skål. Klokken er 20 minutter og 12, og jeg har stadig, og der kommer virkelig mange mennesker nu. Hallo, jeg har lige fået at vide, at jeg ligner en på 17. Klokken den er 1:53, og jeg kom lige i tanke om, at vi bor på verdens største party street. Egentlig ikke, fordi... Verdens største party street? Ej, okay, ikke verden. Men vi måtte ikke køre igennem, så vi var nødt til at... Mig, vejviseren, var nødt til der at give police. En... Ja, give en god vejvisning rundt om, så vi kunne komme
Du er yep. faktisk nok den bedste vejviser, jeg kender. Ej, tak, du, kan du huske, at jeg satte mig foran til at starte med, så jeg sådan, jeg rykker mig lige bag det. Og lige var sådan, kan du lige sidde der? Så vi bor jo i La Gunners, og der er en party street, og jeg tror, det er sådan, hvad man gør det til, men der er sindssygt mange britter. Og der, hvor vi var, det hed Barrage. Og der var virkelig mange spanier og italienere sådan på vores alder. Det var meget mere vibey. Det var faktisk virkelig cool, men der var så mange mennesker til sidst, altså man kunne ikke bevæge sig rundt. Så det var sådan, okay, I lukker også lidt for mange ind, føler jeg. Men alt i alt virkelig nice. Der var sådan meget så forskellige vibes. Nu har vi været ude to. Så nu skal vi bare sove og stå op i morgen igen. Og så har vi jo også bilen i morgen. Og så skal vi også bare finde en god strand igen. Bare for sådan lige at prøve noget andet og sådan lidt forskelligt her på øen. Så ja, vi ses i morgen. Godmorgen guys og velkommen til. Jeg går lige herud. Ej, jeg går lige hen i skyggen. Godmorgen guys og velkommen til den her dag. I dag er det søndag den 28. juli 2024. Og i dag er det faktisk vores sidste dag. Vi skal nemlig rejse i morgen. Det er mega hot as always. Klokken den er lige ved at være 10. Og vi har sidste tandag, så i dag der skal vi faktisk bare ligge nede på vores strand lige hernede. Jeg har reserveret nogle solsenge fra Tassos. Og så skal vi bare hygge os og slappe af, spise mad nede ved stranden. Og så senere i aften tror jeg, vi skal ind og spise aftensmad et sted, hvor der er sådan noget ildshow. Og i morgen skal vi som sagt hjem. Vi skal flyve 15.30. Vi har god tid om sådan at tjekke ud og komme i lufthavnen. Jeg glæder mig faktisk også virkelig meget til at se min kæreste. Vi har ikke været væk fra hinanden i så lang tid, siden vi var sådan lang distance. Og dengang, der var vi væk fra hinanden i sådan noget 2 måneder ad gangen. Men jeg kan alligevel godt sådan på en eller anden måde mærke, at man har været væk fra hinanden i en uge. Selvom jeg føler, at jeg er sådan rimelig rustet til det der med, at jeg skulle være væk fra den anden person. Men det bliver stadig mega dejligt at se ham igen. Jeg lander mandag sådan meget sent om aftenen. Sådan noget lidt over 22. Og så har han lovet, at han lige holder sig vågen. Så ja, i dag bliver det bare rent chill og stranddag, men jeg tænker lige, at jeg får sidste dag med på bloggen her. I går, der bloggede jeg nemlig heller ikke, men det var fordi, at ja, vi var bare på stranden. Det var det. Vi var faktisk på en anden strand. Jeg kan lige sætte et billede ind af det her. Vi havde nemlig også bilen i går. Men sidste dag i dag, så lad os bare hoppe ned på stranden. Jeg købte en kasket i går, sådan inde i byen, da vi var ude og shoppe lidt. Der står Secundus på, men jeg føler ikke rigtig, man sådan ser det, så jeg synes faktisk, den ser ret sej ud. Så har vi lagt os til rette. By the way, jeg har fået det her badehåndklæde af Rituals, og det er sådan rigtig stort og lækkert. Det er sådan mega flot. Og så har vi bare stranden her. Hello. Hello. How are you? Good. Det er sådan rigtig dejligt, sådan stille morgenvand. Og lige, det ser slet ikke særlig grumset ud. Altså, det er lidt herinde, men det ser meget mere klart ud i dag. Og jeg elsker Grækenland. Og det er den restaurant, vi ligger hos. Mega anbefalet. Og så kan vi bare bestille mad og sådan noget ned hertil, når vi bliver sultne. Så det er virkelig luksus. Så er der morgenmad. Jeg bestilte scrambled eggs, en feta cheese og en salad. Og så kommer det på sådan nogle boller. Ej, lækkert. Good price. Jeg har hentet min snorkel nu, fordi at jeg tænker lige, at jeg skal prøve at ud og snorkle. Man skal ret langt ud, før det bliver dybt, men nu prøver jeg. Der går i vandet. Nu. Møder dig, jeg kommer bad. Klokken er blevet 14 nu, og Katrine og jeg, vi har bestilt noget frokost. Så vi har lige slået parasollen op her, og har lige fået noget iskoldt vand. Sgu lækkert i den her varme. Så er frokosten kommet. Lækkert. Bill bestilte den her en anden dag, hun sagde, at det var en sindssygt god chicken pasta, så jeg glæder mig til at smage den. Vores søde tjener kom lige med noget frisk basilikum, som de lige har plukket ud fra haven af. Så det har jeg lige proppet på. Shit, det duft. Jeg har aldrig duftet så voldsomt basilikum før. På duft. Bare til mine fingre, fordi jeg har plukket det. Shit. Nå. Klokken er snart 5:30, og Katrine og jeg, hvor er hun? Der. Vi er de eneste tilbage nu. Det er Lene og Olli, de har sagt tak for i dag. Jeg føler bare, at det er sådan en rigtig dejlig aftensol. Det er bare sådan lidt hyggeligt, plus der er stadig UV, så det er virkelig rart. Jeg har egentlig bare ligget, og jeg har læst sygt meget i min bog. Sådan der, kan I se, hvor meget jeg har læst? Jeg har læst alt det her på den her ferie. Jeg mangler kun lige sådan det sidste. Den er faktisk lige god. Jeg vil også gerne læse de andre. Jeg har jo set filmen, så det er jo sådan, når jeg læser dem, så ved jeg godt, sådan, hvad der foregår, eller sådan, hvad der kommer til at ske. Og så er den mega god, for det er faktisk en virkelig nøjere fortælling. Det skulle godt fundet på, Jussi. Men jeg tror sgu lige, at jeg hopper herud i vandet til sådan en aftendyk, det er det, der skal ske nu. Klokken den er blevet lidt over 7 nu. Vi er kommet op på vores ultimative tandag. Jeg står altså ikke nøgen, jeg har tøj på. Jeg har lige været i bad, og lige, ja, som sagt, taget tøj på. Det her bliver mit outfit sidste aften. Jeg føler faktisk også, at jeg har fået godt med farve. Så det er altid dejligt lige at komme hjem til Danmark, hvor man rigtig faktisk kan se, man har været på ferie.
Vi chiller egentlig bare lige og gør os lidt klar, og så skal vi nok ud og få os noget aftensmad. Vi gik forbi et sted i går, der hvor de også har ildshow, så fik vi sådan et rabatkort på 10%, så vi får nok 10% i dag. Nå, så er vi på tur. Restauranten er heldigvis lige ved siden af, hvor vi bor. Alt er faktisk mega tæt på, det er mega hyggeligt. Der er lige sådan en lille bitte by. Olivia er blevet abnormusbrun. Altså, jeg fik et chok i dag, da du lå og solede dig. Prøv at se, hvor jeg tror, man lige ser bleg ud sådan en olie. Nej, I er faktisk virkelig brune begge to. Olivia er jo begyndt at blive kaldt chocolate af man, alle tjenerne. Chocolate man, ikke engang chocolate man. Man kan ikke genkende hende. Ja, han sagde til Olivia i dag, at når hun kommer hjem til Danmark, så vil folk ikke kunne genkende hende. At komme ind i ankomsthallen, og så er der ikke nogen, der vil genkende hende. Ja, hvem er du? Lige efter at slutte det der klip, der var der åbenbart en kroatisk YouTuber, der ville have taget et billede med os. I don't know. Så kommer vi måske med på en thumbnail. Men så var jeg sådan, han sagde, I'm a YouTuber. Og så var det sådan der, oh, she is as well. Og så var jeg sådan, I'm a Danish YouTuber. Og så, ja, så er det sjovt. Så mødte jeg lige en fellow YouTube-kollega, selvom vi var på forskellige lande. Men vi kom simpelthen hen til et virkelig flot bord. Han sagde, han havde reserveret til os i jeres charme hernede. Hello. Ej, flot udsigt. Super party. Ej, men har du fået lidt brun hånd? Se forskellen på vores hudtone og mig og Helenas. Det er på grund af gulerødderne. Ja, ægte. Det er fordi Helena spiser mange gulerødder for at blive brun, og det hjælper faktisk. Så har vi fået en græs salat, Helena og jeg. Vi deler. Så har jeg fået chicken souvlaki. Og lige har fået en god omgang sparrows. Helena har fået en guess what fish. Nogle grilled vegetables. Og nej, det er fine. Jeg har været i kiosken og købt snacks. For det første så har jeg købt en Kinder Joy, og det var fordi jeg altid spiste det der med lille. Og så har jeg bare lige købt to miniposer, M&M og Maltesers. Lige til at sove på, haveferie. Som I ved, læser jeg jo Kvinden i Buret, og vi havde virkelig snakket om, at vi gerne ville se filmen. Og den var så ikke på Netflix. Gæt hvad der lige er kommet på Netflix i dag, Kvinden i Buret. Så den skal vi se nu. Movie time. Monster Munch. Verdens bedste chips in the whole wild world. Er I klar, piger? Ja, så klar. Så GN streak. Jeg tænkte. Så blev det mandag den 29. juli 2024, og i dag har vi været her i 8 overnatninger, og vi skal hjem i dag. Klokken den er på 12, og vi har sat os op på Tassas, vores yndlingsnaborestaurant. Så får vi lige et sidste måltid her, og så bliver vi hentet af en taxa kl. 13, så vi kører også til lufthavnen. Men her til sidst, der havde vi sådan lidt en uheldig oplevelse med Casa del Mar, hvor vi bor. Det skal lige siges, ham der sådan har været vores vært, ham der Jarni, som vi faktisk så her i bloggen. Jarni. Vi føler ikke, at servicen har været helt i top. Sådan, han har været lidt passiv flabet. Nej, men man har været sådan lidt, hvad mener du-agtig. Så i går, der går jeg hen til ham for lige at sørge for, at der er blevet bestilt en taxa til kl. 13. Og så spørger han selv på eget initiativ, om vi ikke bare har lyst til at have værelset til kl. 12. Fordi man skal normalt tjekke ud kl. 11. Så det siger jeg selvfølgelig ja til, fordi så har man lige en time ekstra. Så vi tror jo, vi har en time, så vi ligger lige og får det sidste tagen. Og så kommer han, og her der er klokken 4 minutter i 11. Altså 4 minutter i den oprindelige tjek. Ud tid, men vi havde som sagt fået lov til. Ej, jeg er allerede klar. Nå, men hvad kom jeg til? Vi sidder der 4 minutter i 11, og vi har jo god tid. Vi har jo over en time til, at vi skal være helt ude. Så kommer Jannis, og så siger han et eller andet med, om vi ikke kan pakke vores ting sammen, fordi rengøringsdamerne allerede er der. Og jeg er sådan, bliver mega forvirret. Så jeg er sådan, ja, men vi skal nok være klar til kl. 12. Så ruller han øjnene af mig og går. Og jeg er sådan der, hvad mener han? For jeg forstod ham ikke. Han havde aftalt kl. 12. Så vi kommer tilbage på værelset, hvor at rengøringsdamerne allerede er fuldt i gang med at gøre rent og pakker vores ting. Og alt sådan noget, vi er bare sådan, hvad foregår der? Så jeg går tilbage til Jannis, som står for skæld ud af en ældre mand. Kigger den ældre mand på mig og siger, no, 11. Som om, at det også har gjort noget forkert. Og det bliver jeg irriteret over, for det er dårlig service. Så jeg kigger på Jannis og siger, Jannis. Og så går han bare fra mig. Så jeg er sådan, okay, går tilbage. Og jeg kunne ikke rigtig skifte. Jeg stod i bikini. Vi kunne ikke rigtig skifte tøj og sådan gøre os klar. Fordi de der damer rendte rundt og var sådan, og hønset rundt. Det var lidt noget. But we made it, og nu sidder vi på Tassos. Vi er i Zürich Lufthavn igen, og er du ved mig, der er dyrt her? Klokken er lige blevet 19. Vi har jo haft vores første fly herhen, og nu skal vi med sidste fly til København. Og vi sidder lige og har fået spist noget mad, og Trine spiller Sims. Ej, så hyggeligt. Og hun har sgu lige været op og slås med de to søstre. Hvem er det? Ej, alle vores venner er på besøg. Ej, har lige fest. Nej, det kan du ikke lide. Skrid. Sent home. Vi har lige været op og slås med en. Hvad laver hun i min lejlighed? Jeg spillede så meget Sims 2 og Sims 3, da jeg var mindre. Så jeg spillede lidt Sims
4 og virkelig bygget mange huse, men nu har jeg faktisk ikke spillet det i nogle år. Man kan til at have downloadet det igen. Det er jeg bruger alt min tid på. Yeah, not gonna lie. Jeg er kommet hjem fra Grækenland nu, og jeg vil egentlig bare afslutte den her vlog og sige tusind tak, fordi du har set hele vejen hertil. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Sante, så vil jeg i hvert fald like din kommentar. Husk at abonnere på min kanal og like den her video, og så ses vi bare igen på næste mandag, når der kommer en vlog ud her fra Danmark. Hej hej!